Puk i afsted. Vinder duel med Michael Christensen, der er godt fyldt op i feltet. Brøndby-spillere godt sat op, og tilfældig bold, der falder ud til Boysen. Stadigvæk Boysen kan prikke til den. Godt reddet af Nybo. Oi, og så går den så ind i anden omgang. Boysen jubler. Spørgsmålet om det er et Boysen-mål. Det er i hvert fald et Brøndby-mål. Her er den jo egentlig afværget. Eholm hamrer den lige op i ryggen på Damborg. Jo, og så tror jeg faktisk, det er et Boysen-mål. På nærmest vildtjeksk manér. Den kommer også i top 10, den her. Over et grimme mål. Men de tæller. Hold Brøndby-situation her. Et rodet mål. Ja, det er Damborg, der sparker den ind på skinnebenet af Boysen. 1-0 til Brøndby. Det betyder jo altså, at de kan gå utroligt tæt på sølvmedalje. Her George. Frederik Farr for Renov. Så sker der altså meget, meget dumme ting. George, han bliver smidt ud nu. Ja, det tror jeg også. Fuldstændig unødvendigt, og de to har haft så mange slag allerede. Her ser vi lige den der situation igen. Jo, først sparker han ud efter Albrechtsen, og siden han er jo fuldstændig klar over, hvor Albrechtsen er. Det kan også være, han siger nogle grimme ting til ham, men det der, det er 110% bevidst. De får gode begge to. Jeg spørger mig, om det er en skalle, han ligger, George, da han rejser sig op. Tjørnelund med indadskru. Masser af luft under den, og heldigt for Brøndby og Rønner, at der ikke kommer mere til Park nok en gang. Tjørnelund, som spacerer forbi Svend Krone, der kom recepten. Park sparker godt mod mål, og den bliver rettet, og den bliver clearet. Julesager, igen en Brøndby kontra med mulighed for at lukke kampen. Oi, og så taber han den så Nybo. Ligesom vi har rost ham, så lægger han den til rette til endnu en sådan returscoring. En simpel scoring af Vilcek. Fejl lige ind i nakken på Albrechtsen. George kommer så her og sparker. Nej, han bliver reddet. Og hvad med anden omgang? Nedfald, overlægger. Hans Henrik Andreasen samler op. Fuldstændig vild afslutningssekvens, og det er ikke overstået endnu. George. Og kaster sig filmer, og nu ryger han ud. Ja. Gul kort nummer to for det der tunge, tunge dive af Myron George. Ja, det er simpelthen så heldigt at se på. Og så siger han farvel til kampen her med rødt kort.